Hej, velkommen til Asil. Jeg hedder Rasmus, og jeg er indehaver af Asil. Vi tilbyder en bred vifte inden for ejendomsdrift, bygget på mange års erfaring. Dette kan indebære alt fra almindelige vedligeholdelsesopgaver, såsom affaldssortering, en sikring, der er gået til CTS-systemer, f.eks. indregulering af indeklima, drift af brandtekniske installationer. Ejendomsdriften bliver mere og mere kompleks med nye tiltag i lovgivningen, standarder og regler, hvilket er noget, som vi er på forkant med. Vi prioriterer bæredygtighed ved at nedsætte dit energiforbrug, samtidig med, at vi opretholder et behageligt indeklima. Er opgaven ikke noget, vi kan tage vare for, er vi bindeled mellem dig og de forskellige interessenter. Det vil sige, at Asil er den centrale spiller i din ejendomsdrift. Vi ved, at enhver kunde og ejendom er unik. Vi lægger stor vægt på at skabe skræddersyede løsninger, der er tilpasset dine behov. Vi benytter os af en digital platform for at enkeltgøre kommunikationen, samt at give dig overblikket over dine opgaver. Vi er tilgængelige 24/7, så du kan altid få fat i os. Ønsker du at samle dine driftopgaver og få en loyal og professionel samarbejdspartner, er du velkommen til at kontakte Asil til en uforpligtende snak.